Godmorgen alle sammen. Der er rigtig mange, der har efterspurgt en lille roomtour, så det tænker jeg lige, jeg vil give her. Følg med, så viser jeg lige hele vores hytte. Let's go. Så det her, det er altså mit værelse, vi lige starter med her. Bor øverst oppe. Og i alle værelserne, der har vi et badeværelse. Både med toilet og bad, så det er super luksus. Så vi lige komme ud her. Så har vi lige vores tredje ven, der bor derinde. Så kan du gå ned ad trappen her. Lille fin udsigt. Gå ned ad trappen. Let's go. Så er det Markus, der bor derinde. Og så har vi vores elskede lille kontor her. Det her, vi laver alt vores arbejde med One Vision Fitness og One Vision tøjmærker. Så hvis vi kommer helt herned, jeg tror Markus har noget sole sådan lidt. Så er det stuen og køkkenet. Der er 2 sofaer her, tv, så er der spisebord, toilet her, og så er der et køkken også. Så det er perfekt. Og så er Götz herude i solen. Hvad har du at sige til YouTube? Jeg har at sige godmorgen, og jeg spiller en lille poker. En poker? Været dejligt. Været rigtig dejligt, ja. Så det var altså vores lille roomtour. Så Oliver og jeg, vi er på vej ned til poolen nu. Vi laver altid sådan en, hvor vi går ned til poolen 8.30. Og godmorgen. Vi går altid ned til poolen 8.30, normalt uden telefonerne. Og så snakker vi lidt om, okay, hvad bringer dagen på, hvad bringer ugen på, og hvad kan vi gøre herfra? Så. Og vi starter altid dagen med, ja, som sagt, som Markus siger, poolen. Og så efterfølgende så bestiller vi nogle drinks og noget morgenmad. Det plejer at være nogle kyllingespyd og noget iskaffe. Det kan vi rigtig godt lide hernede. Og så tager vi egentlig i træningscenteret og får skudt en træning. Vi får lavet en masse videoer. Vi smider reels op dagligt, så det er super fedt. Lige præcis. Og i dag, der har vi har 3 salgskald i dag. Ja, tak. Det er super fedt. Vores virksomhed går rigtig godt nok. Nu kommer der lige en grab der. Præcis. Morning. Så det er rigtig fedt, og det er også bare super nice at kunne være i udlandet, og så stadigvæk arbejde med danskere. Og bare kunne arbejde hernede fra, og ikke være i det samme land hele tiden. Så det er super, super fedt. Og folkens, hvis I nu er interesseret i, at vi også skal hjælpe jer, så husk nu på vores Instagram, One Vision Fitness. Der kan vi hjælpe alle. Og det er ligegyldigt, om du taler dansk, engelsk, eller om du er fra Sverige, eller hvor du hen er. Det er bare så vigtigt, at man får hjælp, og man kommer i mål med sine egne personlige mål. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er at tabe noget fedt, eller om det er at bygge noget muskelmasse, eller om det bare er det, at man får noget mere selvtillid. Hvad så alle sammen? Så har mig og Oliver lige spillet 2 timers paddle. Det har været super, super fedt. Vi har spillet sammen med 2 danskere, julespilleren og dyret. Så det er super, super fedt. Det er faktisk 2 ældre herrer, som vi har mødt hernede. Gennem bare vores netværk, så sagde vi hej, så sagde de hej. Så fandt vi ud af, godt de er sådan lidt en ældre generation. De er ældre generation, de er 40 og 50, og os på 28 og 25, der tænkte vi bare, det skulle da et godt match. Lad os lige swap rundt på holdene, og så bare spille. Og nu har vi spillet det så 5. gang sammen. Så ja, det er sindssygt fedt at bare møde danskere hernede i Thailand. Og også bare det med at udforske og bare møde nye mennesker hernede, det er så nice. Folk har et pissefedt mindset. Det er super, super varmt dernede. Og ja, folk er bare glade for at ligesom komme ud, prøve noget, lære noget mere og bare give en gas. Altså, det er super nice, og især danskere, ikke? Fordi vi har bare den her mentalitet. Godt, hvordan kan vi hjælpe hinanden bedst muligt i vores business, i vores hverdag, men også bare generelt i livet, ikke? Så nu vil vi hoppe tilbage til noget paddle. Så tager vi lige en halv time mere, og så kører det. Vi ses derude, og god dag. Nå, nu skal vi ind til massage. Det er første gang, vi prøver det her sted. 250 watt står der på skiltet. Lad os se, hvad det bliver til. Det bliver nok sindssygt. Let's go. alle sammen, så vi skulle lige været til massage. Og det var en times tid til kun, hvad er det, 250 baht. Det er altså 50 kroner. Præcis, og det var thai-massage uden olie, og vi fik et tierbad sammen på der, hvor vi træner, altså skuldrene, brystet, ryggen, benene og så videre. Yes. Super, super nice, og de er så flinke hernede. De er super flinke. De kan godt lide at kalde os handsome man. Handsome man, og det var uden happy ending. Så skal vi ud og shoot noget god content. Så står der på telefonen. Ja, tak. Vanligt.
Der har vi vores scooter. Altid iført en god hjelm. Ja, når man er turist og hvid mand i Thailand, så bliver man stoppet, hvis man ikke har hjelm på. Så altid hjelm på. Så tager det til røven. Ja, tak. Nå alle sammen, så er vi kommet til Benchikini Park. Vi har fået sådan en lækker kokosnød smoothie. Og den stod til hvad? 30 baht, som er cirka de her 6 kroner. Hvis I ser på udsigten her, der er så fucking flot. Det er noget, man overhovedet ikke vil se hjemme i DK. Og det er bare åbent for alle, gratis indgang. Og der er faktisk også mange løbeklubber, der kommer her. Så det er super fedt bare at opleve at gå lidt og få nogle steps herude. Hvad så alle sammen? Så skal vi til at filme noget god content til vores YouTube-kanal, Ja, One Vision Fitness. Vi har fundet det her super flotte sted. Det er sådan en park. Hvad var det, den hed, Gert? Benchikini Park. Ja tak, Benchikini Park. Benchikini er virkelig, virkelig smuk. Den skal jeg helt af. Se lige vibesene her, mand. Hold nu kæft, mand. Høje bygninger over det hele. Noget man skal vende sig til i Thailand, det er trafik og mere trafik. Ja, der er meget trafik her. Nå alle sammen, nu står vi så her i M4. Der er super dejligt, men der er også lidt travlt. Vi har lige været inde og fået en dejlig middag. Hvad synes du om middagen her? Det var god. Rigtig god middag. Ja, tak. Ja, og det var, jeg fik en kyllingeburger med ekstra kylling og lidt andre ting. Hvad fik du? Jeg fik kylling også og græssalat. Græssalat. Og nu kommer din grab. Nu kommer din grab. Så kører vi. Så venter vi lige på vores acai bowl. Nu skal jeg have en ordentlig bowl lige i maven. Ja tak. Så har vi fået en eller anden form for smoothie ting. Smoothie? Det er acai, bro. Og nu så skal vi egentlig bare hjem. Og vi skal... Gøds, han skal lige snakke med en gut i en times tid. Og så skal vi, hvad fanden er det, en halv time væk for at hente nogle AirPods. Så det bliver sikkert. Det glæder vi os til. Hvad siger du til? Og hvornår skal vi